mand. Jeg skal bare lige hæve selv eller andet i. Vi skulle næsten have haft Rita. Jeg tror, jeg kommer til at folde Han får ingen pauser. Ingen pause. Ingen pauser. Jeg tror jeg mere, at det ikke kunne blive kommet her. Du er det tjene. Det tror jeg også. Du er det tjene. Hvorfor er jeg så pissekendt? Hvorfor er jeg så pissekendt? Fuck af. Hvorfor er du altid så fuld? Se, vi tager sæt papir mod armen. Kæft, hvor du ligger, Anders. Så kommer han ikke med. Nej, det gør han ikke. Han skal stoppe med det omgående. Jamen altså. Prøv at se høren jo. Simpelthen. Det er simpelthen for meget. Jeg kan heller ikke klare den attitude, han har rundt med. Den har du lagt mærke til også, eller? Nej. Det er utroligt. Utroligt. Rigtig player, der tror han ejer det hele og sådan noget. Godmorgen. Godmorgen. Jeg har ikke slået endnu. Fucking yes. Yes! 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 Yes!
Pas lige på resten. Så hjælp sgu da med at komme op, for fanden! Og Jonas, Der hænger bare sådan en mand der, mand. hvad kan han få den der? Det er vildt. Du tog næsten gammel. Fuck, det er så godt. Det er sådan, man kan ud af den. Så! What's up? Go! Det var du okay, Jule? Min anker, mand. Og det er Jeg gjorde det. Du gjorde det fandme. What's up? What's up? Listen. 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 What's up, man? What's up? Jeg hedder Anders Riis Høj. Det er nok, jeg kommer bort. Men hvad lavede du, Silas? Pornstar, top pornstar. Nej. Du skal ikke filme. Lad være med at filme. Fuck, en stor næse, mand. Jeg er jøde, jo. Du skal ikke filme. Lad være at filme. Doing, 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 doing. Du skal ikke filme. Gruse nase. Er du okay? Jeg kan ikke ligge sådan der, det var en blod, det kommer op i hovedet. Du skal rejse dig op, du må ikke ligge dig sådan der. Er der sket noget? Du bliver nødt til at vende dig lidt om. Læg dig på ryggen. Det er ikke så porno. Hvis modpolitiet bare så holder du en lille bøde. Kom op. Det var lige noget. Skal vi ringe efter en ambulance, eller skal Nej. vi sove, eller? Så er du ikke... Kan du ikke hjælpe med at løfte? Slå dig op i panden. Nej, der er hovedcreme på. Du er helt okay?